Okay, hej alle sammen. Vi er klar igen, og jeg har fået en udfordring af Lukas. Jeg skal drikke noget, et eller andet mærkeligt grøntsag-pis. Og han er klar nu. Skal vi se, hvad det er? Du skal drikke chokoladesauce, gulerødder, lidt hvidkål, lidt blomkål, tomat og agurke. Klar, så blender vi. Ja. Glæder vi ikke også bare til at se, hvad det ender med at blive? Det bliver simpelthen for klart. Det er helt orange. Det bliver lækkert. Okay, nå, nu skal vi nok have noget chokoladesauce på, tror jeg. Det finder vi. Og se det. Det er simpelthen for klamt, det her. Så lige lidt det her i. Kæft, det lugter klamt. Kom nu. Der er sgu ikke mere i, tror jeg. Nå, det var så. Det var så unødt. Så kom det. Hvad? Og se det alle sammen. Altså, det er ikke lige det verdens lækreste ting. Så skal det bundes. Ej, vil du ikke også smage? Hører jo bagefter. Skal der bundes. Og nu. Altså, det skal ikke lugte det så lang tid. Smager godt? Der skal bundes. Kom nu hurtigt. Det smager ikke godt. Det er værst end nogen. Okay. Det skal I ikke prøve derhjemme. Det smager fucking klamt.